Der bliver trænet på fuld tryk her i Idrættens Hus. Og bag ved mig, der er Mie Skov. Og nu vil jeg se, om hun lige har tid til at snakke med mig. Må jeg have lov til at forstyrre jer lidt, I to? Hej Mie. Hej. Og tillykke med kvalifikationen til OL. Tak. Jeg kunne forstå, at det var noget af en udfordring, de her modstandere, du havde til kvalifikationskampene. Men det gik jo godt. Ja, det gjorde det. Jeg ramte heldigvis mit topniveau, både den dag, hvor jeg kvalede ind, men også de tidligere dage, hvor jeg spillede de indledende puljekampe. Så det var en rigtig, rigtig god dag, og noget af en forløsning til sidst, da det endelig lykkedes. Ja, det må det have været. Ja. For 4 år siden i Beijing, der gik det jo ikke helt, som du havde håbet på. Hvad er det, der har været anderledes den her gang? Jamen, jeg har egentlig forsøgt at forberede mig på samme måde, fordi at sidste kvalifikation i 2008 spillede jeg også en rigtig, rigtig god turnering og var jo også rigtig tæt på at kvalde ind. Så jeg har forsøgt at gøre de samme ting med en del mere erfaring end for 4 år siden. Og så er jeg blevet en dygtigere bordtennisspiller. Men når nu alt det her, det er, hvad skal man sige, når du er på den anden side af det, har du så en ny målsætning? Hvad skal der så ske? Jamen efter OL, så skal der forberedes endnu en gang frem mod Europamesterskaberne, som foregår på hjemmebane, og det er i Herning til oktober. Så det bliver en rigtig, rigtig stor turnering også for mig at få lov at spille Europamesterskaberne på hjemmebane. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til, så det bliver en fantastisk sommer og forhåbentlig også en fantastisk efterår. Der er simpelthen rigtig meget at glæde sig til. Ja, rigtig meget. Jamen jeg vil jo ønske dig stort held og lykke, men inden jeg sådan slipper dig helt, så skal jeg jo lige høre, om du ikke lige sådan kan lære mig sådan et par tricks, så jeg kan gå hjem og banke børnene i ping-pong, eller hvad det hedder. Jeg kan i hvert fald besøge. Gider du det? Ja. Man kan jo ikke ramme på den måde, jo. Den går ikke engang over nettet.